Den banken kender jeg. Kom indenfor, venner. Wow, hvad er det? Min hobby. Jeg slapper af ved at arbejde med komplicerede ting. Nej. Har du nogensinde set så smukt et ur, Peter? Hvis du kan lide det nu, så se, hvad der sker hver hele time. Nå, hvad siger I så? Meget imponerende. Det glæder mig, at du kunne lide det, Peter. Oh, vi må videre. Raketdemonstrationen starter om lidt. Vil du med dig ind, Peter? Eller vil du hellere blive her og passe på uret? Jamen, hvis det er i orden med professor Wiesmann, så er det i orden med mig. Hvis du vil se de små figurer spille igen, så flyt minutviseren en omgang rundt til 12. Mor der godt. Hvor lang tid tager det at bygge sådan et ur? Åh, omkring 3 år. Åh, det minder mig om... Jeg kommer lige om lidt. Peter, vær nu en god lille abe. Ja, nemlig. Peter ville så gerne se de små figurer igen. Det lignede Peters ven Kompas. Næsten brevduen. For når alle de andre duer vendte tilbage til statuen, så gjorde han det kun næsten. Jo, det var Kompas. Peter var glad for at se sin ven duen. Og Kompas var glad for at se sin ven... Ja, hvad Peter så end var. Peter synes, at Kompas skulle se professor Wiesmanns ur i aktion. Han kunne ikke reparere minutviseren, og det var den, der fik de små figurer til at spille. Han vidste, at de var derinde et sted. Peter kom i tanker om, at der var en anden måde at komme ind i uret på. Bagsiden. Når man skiller noget ad, så er det en god idé at holde øje med, hvad der sidder hvor.